I studieretningen med naturgeografi, samfundsfag og matematik arbejder vi med problematikker som miljøbelastning, klimaforandringer, social ulighed og bæredygtighed. Fagene i studieretningen er tonet til at omhandle klodens velfærd med fokus på økologisk bæredygtighed, social bæredygtighed og økonomisk bæredygtighed. Hej, jeg hedder Mads. Og jeg hedder Laura. Og vi har studieretningen samfundsfag og naturgeografi B. Og de her to fag, de komplementerer hinanden ret godt, fordi at meget af det, vi blandt andet lærer om i naturgeografi, det er også noget med klimaforandringer og hvad det gør i forhold til vores samfund, og lidt mere sådan noget kulturgeografi i forhold til, man tænker måske bare, at det handler om sten og stenarter, men det er ret meget, hvad man kan bruge i samfundsfag og sådan nogle samfundsfaglige problemer, som vi lærer om i naturgeografi, og som jeg i hvert fald synes er rigtig sjov, fordi det giver ligesom et bedre indblik i sådan der, hvad vi kan bruge vores sådan, for eksempel miljøpolitik til osv. Altså lige nu har vi en masse om pladetektonik og vulkansk aktivitet og hvordan det ligesom opstår. Det er interessant med naturgeografi og meget det ligesom går ud på, ligesom at vide, hvordan den verden, vi lever på, ligesom er skabt. Altså det er super fedt, fordi man får lov til sådan der at samarbejde NG sammen med samfundsfag. Og vi kommer rigtig meget ud af huset og ud og prøver en masse ting i naturen. Og ja, der er rigtig mange relevante emner, kan man ligesom sige, som også skal forbindes til samfundsfag. Sådan noget som befolkningspyramider og globale klima og klimaets effekt på de globale områder osv. Der er nu 7 milliarder mennesker på jorden. 7 milliarder, der alle har behov for fødevarer, ressourcer og energi. Men vi har kun én klode at hente den fra. Om 40 år er vi 9 milliarder, og flere vil få del i en velfærdsstigning, der alt andet lige betyder et endnu større pres på klodens ressourcer og miljø. Du kan vælge denne studieretning og få en øget forståelse for disse problematikkers baggrund, de politiske processer og aftaler inden for området, samt hvilke teknologiske og kulturelle fremskridt, der kan gøres for at sende kloden på rette kurs. Vi ses på studieretningen med naturgeografi, samfundsfag og matematik.